Halløj, halløj Danmark, så er det sgu allerede tid igen. Som man nok kan høre, jeg har været i gang med at lave de her videoer i lang tid, hvor jeg altid mere eller mindre snakker om det samme. Og det er der selvfølgelig en god grund til. Det er jo, at man er i fuld færd med at sætte mig op, som at være en eller anden gammel, perverteret, forskruet sædelighedsforbryder, der simpelthen bare er vild med alt og alle, uden nogen diskrimination af nogen som helst art, og at jeg simpelthen bare går og, ja, seksuelt krænker alt og alle med mine tanker og hvordan jeg kigger på dem og alle de ting, som jeg faktisk ikke gør i virkeligheden, men som staten blot bare siger, der foregår op i hovedet af mig. Enten siger de, at det er mine tanker, det er mine intentioner, det er mine drømme, og det er selvfølgelig kun staten, der kan opfange, at alle de her intentioner, de siger, jeg har, og drømmene og fantasier, som det selvfølgelig altid er deres interesse, og aldrig min egen. Fordi jeg bare tager jo aldrig min egen interesse i den materielle virkelighed, jeg lever. Ja, og det var totalt ironisk sagt. Man skal selvfølgelig bare tro på staten. For når de siger noget, så er det jo passer det jo, fordi at det har de jo slet ikke nogen interesse i at sige ellers jo. Og jeg er lige på vej hjem fra boksetræning her i Aalborg her den 17. maj 2023. Og der var jo store planer for mig, at jeg skulle sættes op, som jeg lige har forklaret, en eller anden gammel, perverteret, beskruet sædelighedsforbryder. Og det lykkedes tydeligvis ikke. Og det er igen, det er ikke så mærkeligt, af, hvordan jeg bærer mig selv, hvordan jeg er som person i virkeligheden. Så skal man godt nok være autoritetstro og være hjernevasket for at kunne have det perspektiv, som de gerne vil have, at folk skal sætte mig op som. Men ikke desto mindre, så prøver de i vildskab, og det har de også gjort i dag. Og det ender altid ude i sådan nogle totale latterligheder, at man laver en strækøvelse, og man kigger over på personen, som der skal administrere strækøvelserne. Og så kigger jeg jo på hende, og så laver man en hel historie ud af det, at jeg gør et eller andet forkert, mens jeg sådan set bare prøver på at lave øvelserne rigtigt. Og det er mere eller mindre lige meget, hvem der kommer ind i mit synsfelt, der bliver lavet en eller anden historie. Og det er sådan set lige meget, hvad jeg laver generelt i min hverdag, så bliver der hele tiden lavet historier om, at jeg gør et eller andet forkert, om at jeg udviser en eller anden adfærd, som er overensstemmende med deres påstande, altså de her påstande, som de ikke kan stå ved i nogen officiel forstand, og hvorfor man ikke må fortælle mig om de ting, som de skyldiggør mig for, eller for de ting, som de laver daglige propagandakampagner omkring, eller hvad andet det nu må være. De kan ikke stå ved noget officielt, når det handler om, at jeg skulle kunne forsvare mig imod det, de siger. Det er faktisk hele det her programs, alle programmets narrative anklager, det er så sideløbende til virkeligheden, at man ikke engang kan finde nogen papirer på noget som helst af det, der foregår i al offentlighed, hvis man søger aktindsigt og indsigt ved alle de forskellige myndigheder og sådan noget. Og i stedet så er det kun, hvis der er noget, der lykkes for staten, så gør man det lige pludselig officielt. Og staten er i færd med at tilvende folk til at skulle acceptere, at man bare kan sætte mig op, at man bare kan sige, hvad end det nu skal være, at jeg har gjort, imens det bare er staten, der siger et eller andet. Og de så bare har sagt det over deres kommunikationssystem, og jeg tilfældigvis bare har været på en bestemt sted, eller set en bestemt person, så er det bare sådan, fordi at jeg har været der, og de har sagt sådan over deres kommunikationssystem, og længere er den ikke, mere skal der ikke til. Og det er det, de er fuld færd med at normalisere, det er, at jeg simpelthen bare skal fremstå som en eller anden totalt beskruet sædelighedsforbryder, imens virkeligheden overhovedet ikke er overensstemmende, hvilket alle kan se. Så herfor er det, at den her tilvændingsproces, den er i fuld færd. Og det er så desperat, som staten de er, at de vil lyve og bedrage, stjæle og hvad ved jeg. Der er ingen grænser for, hvad de kan finde på at sige, at jeg har gjort. Og de vil gøre det kun officielt,
hvis de slipper afsted med det. Og alle deres fejlede forsøg, dem står de selvfølgelig ikke ved. De bliver bare ved med at prøve igen, indtil det lykkes. Og så bliver det så officielt gjort. Og alle de forsøg og alle de gange, hvor de bare er dem, der har løjet og bedraget, det skal man selvfølgelig bare se bort fra. Og det er sådan den nye teknokratiske styre, som den danske stat de facto er, sammen med efterretningstjenesten, Danmarks Radio og alle de andre statssponserede medier. Det er sådan, de agerer fremadrettet. Og jeg er langt fra den eneste, som får at føle på den her autoritarisme fremadrettet. Det er helt 100%.